Hvad er amfetamin? Amfetamin blev først syntetiseret i 1887 af en rumænsk kemiker, som hedder Lazar Edeleanu. Oprindeligt kaldte han stoffet phenylisopropylamin. Der findes flere forskellige typer amfetamin. Den mest kendte type er metamfetamin, som er den type, som bliver syntetiseret i serien Breaking Bad. Amfetamin er ikke et stof, der optræder naturligt i naturen. Produktionen er en længere kemisk proces. Amfetamin bliver produceret fra lægemidlet pseudoefedrin og mange andre ingredienser. Pseudoefedrin er et stimulerende middel, og i større doser fungerer det som et vågenhedsfremmende middel. Amfetamin består af mange hundrede forbindelser. Ja. Så vil jeg gerne sige lidt om nervesystemet, og til at starte med, så vil jeg gerne sige, hvordan det påvirker hjernen og kroppen. Amfetamin påvirker hjernen og kroppen ved at øge frigivelsen af neurotransmittere som dopamin, noradrenalin, hvilket resulterer i øget vågenhed, forhøjet energiniveau og nedsat trang til at sove og spise. Den overaktivitet i det autonome nervesystem kan føre til fysiologiske ændringer som øget hjertefrekvens og blodtryk, og så langvarigt kan det føre til misbrug og resultere i neurotoksicitet, som er, når der skal skade det centrale nervesystem. Efter det kan det så føre til ændringer i hjernefunktionen, samt udvikling af afhængighed og tilbagetrækningssymptomer. Så vil jeg sige, hvorfor det er ulovligt og hvad er farerne ved stoffet, både helbredsmæssigt og samfundsmæssigt. Amfetamin er ulovligt, på grund af at det selvfølgelig alvorlige helbredsmæssige og samfundsmæssige farer, det kan føre til. De helbredsmæssige farer inkluderer risiko for hjerte-karsygdomme, psykiske lidelser som angst, depression og psykose, og så samt neurotoksicitet, der kan føre til permanent hjerneskade. Samfundsfare omfatter så øget risiko for kriminalitet, ødelagte familier, produktivitetstab og belastning af sundhedssystemer på grund af overdoser og misbrugsbehandling. Misbrug og handel med amfetamin kan også skabe farlige miljøer og bidrage til organiseret kriminalitet og vold. Samlet set er amfetamin ulovlig for at beskytte både individets sundhed og samfundets velfærd. Så vil jeg sige lidt om behandlingen. Behandlingsmulighederne for amfetamin afhænger af, at du enten kan få medicinsk terapi, kognitiv adfærdsterapi eller komme til en støttegruppe, hvis du har brug for hjælp med socialt. Medicinsk terapi indgår buprenorfin, som kan hjælpe med at reducere trængen til amfetamin ved at påvirke hjernens belønningsmekanismer og stabilisere humørsvingninger, der lindrer abstinenssymptomer, hvilket letter afvænningen. Terapi det er så, hvis du har nogle underliggende årsager eller adfærdsmønstre, som lindrer din afvænning.